Du ligner en anden. Og Sofie, det er sådan set en klassisk natholdsdisciplin. Ja. Jeg viser nu tre mennesker. Vi synes her på programmet, at de ligner en anden, og det er dig, der skal fortælle os, hvem de ligner. Okay. Og den skulle være forholdsvis nem, for det er det, vi har valgt at kalde en filmbranche-edition. To rigtige besvarelser. Natholdskoppen er din. Nå, hold da op. Ja, ja. Er du med på den? Ja, nu ja. Vi starter i Godmorgen Danmark, hvor Ida Wohlert har besøg af Lasse Spang Olsen. Og han er inde og snakker om polsk naziguld, men han ligner en anden. Hvem? Under 2. verdenskrig, der gik der en masse historier omkring de her naziguldtog i Polen. Der er han. Du har vel arbejdet sammen med Lasse på et tidspunkt, ikke? Special effects, stunt. Jo, jeg har mødt ham. Jeg tænker desperat. Han ligner en anden. Ja. Altså, ja, men det er mest tøjet, jeg tænker, noget Indiana Jones. Men det er jo ikke. Nej, det er forkert. Nej, det er jo en filmbranche, det, så det kunne da måske godt være. Ej, den kører hurtigt nu. Inde i Sofie Gråbøls hoved. Jamen, hvad? Ja. Men, roligt, det er ikke hvem være millionær. Og jamen, jo, man kan jo vinde noget. Ja, du kan vinde den der kop. Ikke en million, ja, okay, til fattige børn eller noget andet. Men en kop, du. Lavet af fattige børn nede i Bangladesh. Hvem ligner han? Børnearbejder har siddet trygt på den. Jeg ved, altså, jeg du sagde synes... Indiana Jones, du har da ret. Du har da fuldstændig okay ret. Det er da slet ikke så svært. Se nu det er da rigtigt, Sofie. Ja. Her kommer den næste. Nu skal du simpelthen møde amatør-arkeologen Bent Gregersen. Han er i aftenshowet. Vi synes, han ligner en anden, men spørgsmålet er, hvem? Bent, hvor har du fundet den hen? Den er fundet i Rusgård. Men det er jo ikke... Hvad siger du, han sagde, han hed? Jamen, ham her, han hedder Bent, simpelthen Gregersen. Nej, det er da Peter Aalbæk. Ja, det tror jeg da, Peter, nok lige præcis det er. Det er sgu da rigtigt. Det er da Peter Aalbæk. Ej, det er altså alt for vildt, og der render en amatør-arkeolog rundt, der hedder Bent, som ligner ålen på en prik, ikke? Det var faktisk to rigtige. Koppen er din. Vi kan også vælge at tage den sidste med. Kan jeg så satse koppen nu og tabe den, hvis jeg... Der er ikke sådan noget. Du kan få to kopper og to blyanter, hvis du svarer rigtigt på den sidste. Okay. Sådan skal det ikke hedde. Så her kommer den sidste. Han ligner en anden. Han hedder Roger Book, eller Roger Book. Jeg tror, han hedder Roger Book, faktisk. Han er ekspert i offentlige forhold. Han ligner en anden, men hvem? Og offentligheden. Det er ikke ham, og blandt der eksperter i offentlige forhold. Nej. Hvad? Jamen, det er jo helt sindssygt. Ja. Ja, det kommer også bare an på, hvem du siger nu, kan man sige. Jamen, jeg tror, det er en lade. Han ikke også en møbelreklame? Det kan være, det er fraklip fra de der møbelreklamer, som Mads Mikkelsen var rodet ud i på et tidspunkt. Nej, jeg kan ikke huske. Det er noget, de ikke har brugt. Men lad os prøve at se. Det er Mads Mikkelsen. Jamen, det er her har vi bare fundet ham som Hannibal, men du snakker om møbelreklamer. Hvad fanden er det for nogen? Nå, det kan godt være, jeg husker forkert. Nå, det kan også være, men du har fuldstændig ret. Der er to kopper. Ej, det er stort. Jeg har lidt forkølelsesår, så du skal måske lige... Nej, det har jeg ikke. Du har to kopper. Men nu har du ikke nogen. Nej, der har men ved ikke du hvad? Nej. Ej. Hvad? Der er overraskelser. Se. Nej, hvad er det? Hvad kan den? Det er, hvad den kan. Nej, det er en sweaterkop. Det er en sweaterkop. Nej. Fra London, som nogle meget glade mennesker har lavet. Nogle forbrydelsesfans har lavet? Ja. Nej, hvor er den flot. Ja. Tak. Er det min? Ja, det er det. Så ja, det er din. Det var, du så ligner så tager jeg herpes. Kom.